Nå, Bebe. I går snakkede vi om, at man faktisk overvejer at lave to hold, men så fandt jeg ud af, at hvis man skal have flere hold, så koster det flere monies. Altså, det koster flere monies at lave flere hold. Så ja, det vidste jeg faktisk ikke. Jeg troede faktisk, at når du var med i lækkerheden, at det så ikke kostede flere penge at lave flere hold, men det gør det. Det koster flere penge at lave flere hold. Så derfor så kommer jeg ikke til at lave flere hold. Det er der ingen grund til så. Og der er jo altså 10 dage til at starte. 10 dage, 9 dage. Det er faktisk 9 dage. Men det er faktisk 9, fordi det er om aftenen. Det er rigtigt, det er faktisk 9 dage. Om 9 dage starter vi. Og jeg har lige, altså, du forstår ikke, hvor meget jeg ligger og leger med det her. Jeg ligger og leger rigtig meget med det her. Sådan her ser holdet ud lige nu. Sådan her ser det ud lige nu. Vi har Haaland, og så har vi fuld Chelsea. Fuld Chelsea bagkæde, ikke? Thiago Silva, Chilwell og James. Sådan så, at når der er Chelsea clean sheet, så er det fuld Gaddafi. Jeg ved godt, de møder Liverpool første runde. Det lever I med. Og så Nkunku, som forhåbentlig bliver et monster. Så har vi Billing på midtbanen. Og så har vi Ashley Young. Og så random Ged hernede i Everton forsvar. Pickford på kassen. Og så James Garner, som nok ikke spiller, men jeg havde ikke råd til andet. Og så to Bournemouth Ged herinde. Det er sådan holdet ser ud lige nu. Man kan også godt... Du kan også godt tage Billing ud, for eksempel. Du kan godt tage Billing ud, og så kan man ændre sådan her. Hov. Ja, hvorfor kan jeg ikke lave fire? Okay, en kundekode. Er det rigtigt? En kundekode. Han der. Og så kan vi kan, altså Saka, så kan vi få Saka ind, og så skal vi have et eller andet, midtbane ind, som er, til 3 mil. Der, kan man få noget midtbane til Chelsea? Hvor døje er han er i gang med at skifte til en anden klub. Så det kan du ikke rigtigt. Så altså, vi må sige, at krisen er stadig meget stor. Og så skal vi have et eller andet random ged her. Du ved ikke. Altså. Så skal vi have et eller andet lort. Du ved ikke. Og ja. Det går jo ikke, vel? Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med det hold her. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg må sige, at det er jo problemet, at Haaland, han koster så meget. Det er jo problemet. Det er det jo. Det er jo fuldstændig smadret, at han koster så meget. Så spørgsmålet er, hvad vi gør her, det er svært. Jeg har ikke besluttet mig endnu. Men vi kan jo godt lige prøve. Og så sige, at vi spiller uden Haaland. Vi spiller uden Haaland, og så... ja, ved du hvad, så må vi gøre det. Så må vi køre Arsenal's crossdrag Chelsea måske. Det var jo egentlig okay, det jeg havde gang i hernede. Chelsea i forsvar. Det var jo sådan set okay. Det var jo sådan set okay, det vi havde gang i Chelsea. Fordi Chelsea, det er en lotto-coupon i år. De er ikke så dyre, hvis James, Chilwell... de er jo ikke så dyre jo. Vel, så det var jo okay. Væk. Arsenal. Vi er nødt til at få Saka ind. Altså det, jeg kan simpelthen ikke, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre uden Saka, vel? Så hvis vi tager, tager vi Martinelli så. Jeg ved ikke, om vi tager Martinelli. Jeg synes, det er dyrt for Martinelli. Og jeg føler ikke, vi kan have både Saka og Ødegaard. Det føler jeg alligevel for vildt. Nej. Det føler jeg alligevel for vildt. Det føler jeg alligevel er for smadret. Og så er der spørgsmålet nu, fordi Arsenal, målmanden, Ramsdale, han får lige om lidt skifter Raya, David Raya, eller hvad han hedder, fra Brentford. Brentfords målmand skifter til Arsenal. Så det kommer til at blive et problem. Det kommer til at blive et problem, fordi så ved vi ikke, hvem der står der. Så det er lidt ubehageligt. Og Chelsea er også i gang med at signe... I gang med at signe Brightons målmand her. I gang med at signe her, Robert Sanchez. Som det kan, måske skal han stå i stedet for... måske skal han stå i stedet for, hvad hedder det, Kepa. Ikke? Så det er lidt et problem her. Men vi bliver nok nødt til at droppe Haaland. Vi bliver nok nødt til det. Fordi at det bliver for kort. Jeg ved ikke, om vi skal have både Saka og Ødegaard her. Det er måske... lige at stramme den, ikke? Så kunne man jo tage, i stedet for Ødegaard for eksempel, så kunne du tage en City midtbane, så har du bare én City spiller inden for eksempel.
så kan du tage Foden ind, for eksempel. Jeg ved ikke rigtigt, om vi har råd til De Bruyne. Jeg ved ikke, hvor meget De Bruyne han spiller. Så kan man tage Foden. Det kan også godt, at man kan tage De Bruyne ind. Nu må vi lige se, hvad vi får råd til. Men vi får nok ikke råd til det. Vel. Forsvar. Skal vi have mere Chelsea nede i forsvaret? Skal vi det? Thiago Silva er han er midt af forsvaret. Så det er... ja, jeg ved ikke, om det er Caldwell, der spiller hernede for Chelsea. Jeg ved ikke, om det er. Så det er lidt et problem. Men så må vi ændre hernede til 3-4-3 eller sådan et eller andet. Det må vi ændre 3-4-3. Men vi kan også fjerne Thiago Silva, og så Arsenal for eksempel, så tager Zinchenko ind her. Så har vi tre bakker. Nu er det meget dyre spillere, vi har inde nu. Nu er det meget dyrt. Så vi skal have fundet noget lidt billigere. Okay. Fordi jeg vil også gerne have nogle Liverpool-spillere ind. Jeg har sagt hele tiden, at jeg skal have Gakpo ind. Lige på midtbanen, der vil jeg sige, der er førstevalget McAllister. Det har jeg helst vil have. Jeg ved ikke, hvordan midtbanen kommer til at se ud. Men jeg kan ikke forestille mig, at verdensmester McAllister, han ikke starter. Det kan jeg ikke... Det kan jeg ikke lige se for mig, hvordan det skal ligesom hvordan det ligesom skal give mening, at han ikke starter med McAllister. Men det kan jeg ikke se for mig med McAllister. Det har jeg svært ved at se. Og så er spørgsmålet, hvad vi gør nu, om vi tager jeg går ud fra, at det er ham her, der står i mål, Brighton's målmand her, Jason Steele. Det går ud fra, at det er. Men jeg er ikke 100% sikker. Bart Verbruggen. Lad os se ham. Han er 20 år gammel. 0 kampe for Brighton. 0 kampe. Han kommer fra Anderlecht. Ja, han står. Han det tror jeg ikke. Og så ham her. Jason Steele. Det tror jeg ham, der står. Ja. Han er 32. Spiller 16 kampe. Jeg tror, det er ham, der står. Men jeg ved det selvfølgelig. Jeg tror, jeg synes 20 år, det lyder alligevel for ungt til at kunne stå i Premier League lige nu. Så jeg tror, det er ham, der står. Men altså, det er jo stadig for dyrt, det vi har gang i her. Det er jo stadig for dyrt. Fordi vi så har, skal vi have, vi har ikke nogen giga-angriber endnu. Det har vi jo ikke. Altså, midtbanen er meget voldsom med Saka og De Bruyne her. Det er jo meget voldsomt. Jeg har ikke råd til at fyre angrebet. Men jeg har ikke råd til at, altså, Lukaku han bliver solgt her på et tidspunkt, så han er der ikke, vel. Nkunku, Jackson er også dyr, ikke, så det har vi heller ikke råd til. Vel, spørgsmålet er, om vi kører sådan, og vi kører bare lidt hyggespillere her og der, du ved, ikke. Så er der United midtbane for eksempel. Bruno er jo for dyr. Altså, jeg er 100 på, at Mount han starter for eksempel over Eriksen. At Mason Mount for eksempel starter over Eriksen. Det er jeg helt sikker på, at han gør. Men jeg, igen, det er for dyr, det vi kigger på her. Det er for dyre sager, vi kigger på her. Ikke? Det er for dyrt, det her. Det er det. Så det er ikke så godt. Det er det ikke. Altså, De Bruyne og Saka her, det er mere end Haaland alligevel. Så skal vi have De Bruyne ud, og så skal vi have Foden ind, for eksempel. Man bliver nødt til at have noget City-hed, jo. Du bliver nødt til at have City. Jeg er gået fra, at Foden skal spille mere nu, hvor Martínez og så videre ud. Jeg går ud fra, at Foden kommer til at spille mere i år. Det går ud fra. Right. Det er dyrt det her, ikke? Nødt til at tage magen ud, bliver vi nødt til. Og så, man bliver også nødt til at få noget Arsenal-angreb, ikke, ind. Planen var, at vi skulle have Arsenal ind. Så må vi tage Martinelli på toppen. Men altså, så har jeg jo ikke råd til en anden stor, ikke? Så har jeg jo ikke råd til Gakpo, jo. Vel? Jeg har jo så ikke råd til Gakpo, for eksempel. Ja, det har jeg ikke råd til. Så har jeg 4 millioner til de næste mange pladser. Og det går jo ikke. Det kan du godt se. Ja, det kan du godt se. Så vi er ude i... Ivan Toney, han spiller ikke. Fordi han er karantæne, jo.
Antonio har karantæne til januar, så han spiller ikke. Så er vi ude i sådan noget, Brentford havde ham her missen for eksempel. Men det er alligevel også for dyrt. Ikke? Og hvor mange kasser scorer Martinelli egentlig? Ikke? Altså, hvor meget scorer han egentlig? Ikke? Det er jo spørgsmålet. Og så er vi ude i 2 millioner, 2 millioner, 2 millioner hernede. Så det er for dyrt. Det vi er i gang i her. Det er for dyrt. Det er det. Det er for dyrt, baba. Det er det. Det er det sgu. Newcastle. Jamen, så er vi ude i noget... ikke, altså, Tonali på midtbanen, han er jo det med defensive orienteret. Men så er vi ude i det, bare for at få råd til det. Gud for, han starter inden. Altså, det kunne man gå ud fra, han gør. Tonali. Ellers så skifter han vel ikke, for så dyrt. Gå ud fra, at han starter inden, Tonali. Det må gå ud fra. Og så midtbanen, så er vi ude i noget, i noget Enzo her. Så er vi ude i noget Enzo måske. Så vi fortsætter Chelsea-stilen. Men det giver stadig ikke meget til angrebet, vel? Jeg har en angriber, som jeg skal have ind. Til gengæld så har vi så meget firepower fra midtbanen med Saka og Foden og McAllister, som godt kan score. Og så Tonali og Enzo. Jeg ved ikke, hvor meget de scorer. De scorer nok ikke så meget Tonali, men det er så det, vi har råd til. Nej. Det er jo så det, vi har råd til, jo. Men altså angriber, altså jeg har jo ikke råd til en varm angriber lige nu. 11.000, ikke? Vi skal jo have en målmand, jo. Og det, vi skal have en målmand, og det kunne så være varmt, hvis vi kører Chelsea nu. Ellers så er vi ude i noget, ja, så er vi ude i Brightons målmand, et eller andet. Ikke? Men da vi rammer Pickford på kassen, eller et eller andet lort, der ved, et eller andet... et eller andet rant, Nottingham Forest målmand jo. Man kan jo også, ja det er rigtigt, man kan for eksempel her, den kigger lidt på i går, Elanga for eksempel skiftet her til, Elanga for eksempel skiftet Nottingham Forest, det kan være Elanga han skal spille. Så har vi i hvert fald en billig angriber der. Nej. Så er i hvert fald en billig angriber der. Men vi skal jo også have en bomber jo. Altså hvor er Haaland han? Ikke, hvor er Haaland ikke? Newcastle, der har de også noget Isak og så videre, ikke? Med Isak og så videre, så du kan godt se, at vi er jo presset jo på pikken på dem. Ikke? Det er vi jo. Men altså, det er udmærket midtbane her. Det er det. Der er ikke noget med tre midtbane, det er der ikke. Der er ikke noget med tre midtbane, det er der ikke. Hvis vi nu skal lige smide... der er ikke noget med, kun med kun tre midtbane, hvad? 3, 4, 3. Men det er der ikke. Spørgsmålet, vi rammer noget mere Liverpool. Ikke, det kan godt være, at vi gør det. Er det Alisson i morgen, Liverpool? Der ved vi i hvert fald, at Alisson står. Det ved vi i hvert fald. Ikke, altså, jeg kigger slet ikke på United. Jeg er jo kæmpe United-fan, det ved vi jo. Ikke, Onana i kassen. Er det godt? United angreb. Altså, har vi så Anthony i angrebet? Altså, han er så dårlig, Vabbe. Er det det? Okay. United forsvar. Og der er den eneste, som er sexy. Det er, tage, det er sjovt. Ja, så sexy er han lige heller ikke. Vel? Jeg har ikke rigtig råd til noget, jo. Ja. Rashford ind. Og vi har 500.000 tilbage på to pladser. Vi skal have fundet en løsning, hvor vi kommer til at køre noget lidt billigere. Jeg skal have fundet et hold, som er billigt, som jeg skal have ind. Ikke? Hvad end det er Fulham eller et eller andet. Så skal jeg have et eller andet billigt ind. Her er Jimenez. Okay. Jimenez, der er skiftet. Ham tager vi. Ja, han har stadig forkert farvehold, men det må ikke de fikser det. Vi bliver nok nødt til lige at tage dem alle sammen ud igen. Højlund er jo ikke skiftet nu. Han er nok en spiller om et par dage, Højlund. Ikke? Jeg tror ikke, vi tager Højlund. Det tror jeg ikke. Vi bliver nødt til først at finde et billigt hold, som vi kører med. Hvad end det er Fulham, eller hvad det er ligegyldigt, men vi bliver nødt til at have et billigt hold. Brighton er lidt dyre. Ikke?
det er Mitomassen, og det er 5 mil og så videre, ikke? Pascal Gross og så videre på midtbanen, ikke? Altså, det er jo dyre sager, som de har hernede, ikke? Og så angreb, ikke? Så får en Ferguson ind her. Altså, det er jo dyre ting, vi har at gøre med her i Brighton, ikke? Og hvis de siger, det er Steel, der står her. Altså, det er for dyrt, det her. Det er for dyrt til, at vi kan støde. At vi rigtig kommer op og kører. Jeg synes, Brighton, det er for dyrt her. Jeg tænker stadig, at vi må tage Arsenal. Jeg tænker stadig, at vi skal have Arsenal. Det tænker jeg stadig, ikke? Men det er nok vigtigt at have de offensive gider med Arsenal, end at have de defensive. Det er nok vigtigere, ikke? Altså, man siger, at det er en spiller, jeg ikke kan gå på kompromis med. Det er Saka. Saka kan jeg ikke gå på kompromis med. Det vil sige, det kan jeg ikke. Okay? Men før vi tager Saka ind, så bliver vi nødt til at finde... Vi bliver nødt til at prøve at sætte hold lige nu. Nu er vi her. Vi bliver nødt til at finde et hold, som vi siger, okay, det her hold, det kører vi med. Nu er det selvfølgelig ubehageligt, at Burnley, de møder Manchester City i første runde. Det er selvfølgelig ubehageligt, ikke? Det er selvfølgelig grimt, ikke? Det er selvfølgelig ærgerligt, ikke? Og så skal vi møde Luton i anden kamp. Der går vi til på 2 kampe, hvem ved, ikke? Vi bliver nødt til at finde et eller andet hold, som vi kører med, ikke? Et andet hold, for ellers så bliver det nok nogle for mange hold. Jeg er ikke interesseret i at have spillere for mange hold. Det er jeg ikke rigtig. Jeg er rigtig, altså Haaland og Saka her, jeg er rigtig glad. Altså, Saka sparker straffe i Arsenal, ikke? Det gør han, Haaland. Eller Haaland sparker i City, og Saka sparker i Arsenal. Det er allerede storhed der, ikke? Det er det. Men vi bliver nok nødt til at droppe Haaland. Vi bliver nok nødt til det, for vi bliver nok nødt til at have lidt mere, nogle helt flere hits at spille på. Det bliver en katastrofe, at Haaland, hvis han scorer 0 kamp, 0 mål, hvis han scorer ingen... Lad os lige sige, at vinder 3-0, og han ikke scorer. Det er jo følelse, der kommer til at føles rigtig dårligt. Det kommer til at føles sygt dårligt. Så vi skal finde en klub, som vi lige fyrer ind nu. Er det Fulham? Jeg går ud fra West Ham, pisse dyrt. Forsvar West Ham. Faktisk ikke dyrt. Er faktisk er billig West Ham. Hvem er det, der står i West Ham? Fabianski. Faktisk billigt. Må man ikke så billig igen, men... det tror jeg, vi gør. Vi er nødt til at få noget West Ham ind, ikke? Så skal vi lige finde ud af, hvem der er bakker for West Ham. Skal vi ikke lige gøre det? Det gør vi. Vi rammer West Ham. Vi rammer West Ham, babe. Det gør vi bare. Vi er nødt til. Vi skal lige finde ud af bakker her. Det skal vi lige finde ud af. Det kan vi lige kigge på herinde. Okay. Vi rammer West Ham. Det gør det lyder meget godt. West Ham, det bliver godt igen på West Ham, ikke? Okay. Klub. West Ham. Og så position. LB, Cresswell, Emerson, ja, jeg ved ikke, hvem det er, der spiller, men det må vi jo finde ud af, jo. RB, ja, Kofal, men nu ser vi, okay. Så tager vi Kofal, sådan her, ikke, det gør vi, baby. Så har vi noget billigt her, det er meget billigt, det her. Vi håber vi så, at det er de rigtige, der spiller. Det må vi lige kigge på dagen før. Det kunne være fint nok. Ikke? Det er billigt, det her. Og så skal vi over have fuld Arsenal. Okay? Så skal vi over have Arsenal. Det er Zinchenko, mine damer og herrer. Det er det. Og det er Saka. Vi tager Saka over Ødegård, ikke? Bare fra Arfa, så jeg ved godt, at Ødegård er varm. Havertz, det kan vi nok ikke tage. Vel, vi er nødt til også at ramme angrebet her. Jeg synes, Jesus han er altid skadet, ikke? Så vi tager måske Martinelli herover. Måske Martinelli. Har vi så råd til... hvad har West Ham oppe i angrebet? Hvis vi lige skal lege. Ings. Ja, det er nok Ings, ikke? Ings. Premier League goals. 23. Hvor mange scorer han?
Danny Ings, career stats. Hvor meget scorer han? Premier League. Ja, der står ikke rigtig, hvor meget der er. Så det kan godt være, at det ikke er Ings her. Antonio, han er vist ikke varm. Skamaka, han er på vej til Inter lige nu. Så det er måske ikke så godt at få, få en ind her. Det er måske ikke rigtig bomber, dem her. Det er det jo ikke. Vel? Men det bliver nødt til at være billigt hernede. Det bliver nødt til. Det bliver nødt til at være billigt. Vi kan også få en West Ham midtbane ind. Paqueta her, han er meget lækker, hvis han stadig er der. Det er også meget, det er næsten 5 mil. Det er hvad? Det er næsten 5 mil. Det er lidt dyrt, ikke? Så nu har vi fuld West Ham. Er det smart, det her? Jeg ved ikke, om det er helt smart. Så vil jeg nok hellere have Brighton ind, ikke? I West Ham. Nej, så kan vi... mål, der kan vi have... der kan vi have Brighton's mål, man kan også have det samme. Brighton's mål, hvis det er ham her Steel her. Det er det samme som dernede. Og Paqueta her. Jamen det er så... ja, det er så det samme som... som her... Estupian hernede. Det giver så det samme. Ikke? Yikes. Hvad gør vi her? Arsenal? Hvad gør vi, Bebe? Hvad gør vi? Tager vi Declan Rice ind, som spiller 100%? Eller rammer vi noget mere ind i Arsenal-forsvaret? Spørgsmålet, hvor meget Timber spiller i forhold til Ben White for eksempel. Det ved vi jo ikke. Det ved jeg ikke. Hvad? Ja. Så lad os få en til Arsenal ind. Det bliver vi nok nødt til. Ja, altså. Vi har ikke råd til Ødegaard jo. Det bliver for vanvittigt jo. Lad os lige over i Liverpool. Lad os lige ramme Gakpo. Okay, Salah tager vi ikke. Jeg ved, Salah sparker til gengæld også straffe i Liverpool. Det gør han. Salah spiller også hver gang jo. Nej, det gør han. Salah spiller hver gang, men det er selvfølgelig alligevel, at Salah er for dyrt. Jeg føler, at Salah er for dyrt. Men det er meget godt at have de der straffespark-tager. Det er meget godt. Men jeg har ikke råd til et angreb, der hedder... Og så for eksempel Chelsea, en Kunku. Jeg ved ikke, om jeg sparer straffe i Chelsea. Det har vi jo ikke råd til, det her. Ja. Det går jeg amok. Ja. Okay. Det gør jeg det. Det går jeg amok. Så det har vi ikke råd til. Men... Det har vi ikke råd til. Nottingham Forest, er det så det, vi gør? Altså, jeg synes simpelthen, det er for umuligt at sætte holdet her. Det må jeg sige. Det må jeg simpelthen sige, jeg synes, det er for umuligt at sætte holdet herover. Det må jeg erkende, Baba. Det, jeg synes, det er for umuligt. Midtbane, Liverpool. McAllister. Jeg tænker, det er derfor, jeg ikke har sat holdet, fordi jeg brækker mig over det. Vi tager Elliot ind. Jeg har ikke råd til en skid, mand. Men jeg har ikke råd til noget. Fik jeg taget Gakpo ind? Nej, det var ingen angreb. Gakpo. Så har jeg 9 tilbage her. Jeg prøver egentlig at gøre det så billigt som muligt. Shit, mand. Jeg prøver at gøre det så billigt som muligt. Så vi har 4 Liverpool her. 3 Arsenal. Og så må vi jo have ind i West Ham for eksempel. Så må vi jo ind i West Ham. Hernede, som vi kiggede på før. Forsvar. Ikke? Og så må vi herned. Og tage de her to her. Og så... skal vi have 2 billige midtbaner. Det er der ikke. Vel? Det er der ikke. Altså, det er jo det, vi bliver nødt til jo. Altså, så en West Ham endnu en West Ham forsvar. Så må vi droppe Shinchenko hernede.
Det må vi droppe. Der er ikke så meget at gøre. Der er ikke så meget at gøre hernede. Det må vi droppe. Så må vi tage endnu en billig forsvar her. Skal vi tage Zuma? Det er noget med, han godt kan lide katte. Nej, det er noget med, han godt kan lide. Det er noget med, han godt kan lide katte. Så må vi droppe alle sådan også i målet. Så må vi sige Fabianski. Men så handler det om, at West Ham. Så handler det om, at West Ham hver gang skal have clean sheet, baba. Det handler om. Ikke? West Ham ude mod Bournemouth. West Ham første runde. Så det handler om West Ham clean sheet. Hvor mange gange kommer det til at ske? West Ham hjemme mod Chelsea. West Ham ude mod Brighton. Tredje runde. West Ham Luton. West Ham City. Der får nok ikke clean sheet. West Ham Liverpool får nok heller ikke clean sheet. Vel, West Ham Sheffield United her. Ikke. West Ham Newcastle, der får nok heller clean sheet. West Ham Aston Villa. Ikke. Så det er nok ikke så godt det her. Men ja, det er jo hvad det kan blive til. Og så så skal vi have angreb. Ja, skal vi have en bitte angriber. Wow, det kan ikke gøre for West Ham. Det kan ikke gøre West Ham. Det kan det ikke. Det kan det ikke, nej. Skal vi have en bitte midtbane hernede? Spørgsmålet er, om det så er to Chelsea-spillere, vi rammer, for eksempel. Ikke? Chelsea-forsvaret. Og ikke Chelsea. Det var okay billigt, jo. Hvis vi så... Ja, kan vi tage Rich James? Og så midtbanen Chelsea, der kan vi ikke tage noget. Så må vi tage en random midtbane til sidst. Men så bliver det ikke de der tre hold, som jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have tre hold. Ja. Det vil jeg gerne. Ikke? Det kunne jeg godt tænke mig. Tottenham, det er jo billigt, det vi har i Tottenham. Man kunne også kunne Tottenham i stedet for. Men er det så Tottenham i stedet for Liverpool? Nej, er det det? Det føler jeg er lidt smadret, hvis det er Tottenham i stedet for Liverpool. Er det det? Altså, så har du, i stedet for Gakpo, så har du så, jamen hvilket vi så må formode her, at det er Richarlison, der spiller, hvis Kane bliver solgt. Det skal vi så lige holde øje med. Og så har du midtbanen i stedet for McAllister, så har du så Maddison inde. Så har du så Maddison inde. Og så må vi ramme noget Tottenham forsvar, der er Pedro Duporto. Som han kan godt lide at score en kasse. Bob. Så er det altså Tottenham til døden, Beppe. Men så har vi kun to Arsenal-spillere. Og Arsenal midtbane er så dyr. Okay. Så er vi ude i noget Declan Rice for eksempel igen. Og så skal vi have en Tottenham midtbane til 3 mil. Kan man det? Ja, så bliver det kogt. Nej. Så bliver det smadret det her. Så har vi intet Liverpool. Så de kommer til at score så mange kasser Liverpool. Så det er West Ham, Arsenal og eventuelt Tottenham. Hvis vi... hvad med Tottenham forsvar? Har de noget der? Det er 3 mil. Davinson Sanchez, han rammer den ikke rigtig vel. Han rammer den ikke. Det gør han ikke rigtigt. Så vi skal lige have fundet nogle Omani til stedet. Det skal vi. Så forsvar. Arsenal. Zinchenko her. Så har vi tre Arsenal-spillere. Det er jo ikke så meget. Tre Arsenal-spillere. Og så skal vi have en midtbane fra Tottenham. Det var der ikke. Hvad? Vi skal have en midtbane fra Tottenham, hvis vi skal gå de der tre klubber der. Nej, og det er der jo ikke. Hvad siger Tottenham? Hvad koster Tottenhams målmand? Det må så være ham her, der står over ham den nye her. Han koster mere end Fabianski. Nej.
det er hårde tider, så man allerede en halv time video, ja, men det er svært, det er meget svært. Er vi tilfredse med det her? Er vi det? Er vi tilfredse med Everton forsvar her? Er vi det? Er det godt? Eller West Ham forsvar, er det godt? Altså, vi kan også tage Everton i stedet for. Vi kan også tage Everton i stedet for West Ham. Så bliver det lidt billigere. Jeg tror, det bliver lidt billigere med Everton. Her, Everton. Pickford er det lidt billigere. Mål. Pickford, ikke? Og så ned forsvarer. Ashley Young. Og så, så skal vi godt nok have Coleman ind, måske. Jeg ved ikke, om det er Mykolenko. Han er bak. Mykolenko. Er han bak? Ja, han er venstre bak. Ja, okay, han spiller meget. Okay, han spiller. Så jeg ved ikke, om Ashley Young han spiller. Det er jo ikke sikkert, ja. Det er jo ikke sikkert, jo. Men så blev det lidt billigere. Så blev det lidt billigere på midtbanen. Så har vi 4 mil nu. Så har vi 4 mil nu, baba. På den midtbane. Til Arsenal's midtbane har vi så ikke råd til. Declan Rice er lidt dyrere, og jeg går ikke ud for party. Han starter, når det er Declan Rice. Og så er der Tottenham's midtbane. Tottenham. Højbjerg er i gang med at skifte måske til Atletico Madrid. Så det er selvfølgelig et problem. Det kan jeg selvfølgelig godt se. Men jeg er ikke så glad for at miste Porto hernede. Men vi mangler lige en lille smule for at kunne få en til sjov midtbanespiller. Vi mangler lige en mil for at få Kulishevski. Det kunne være fint jo at få ham ind. Eller så skal vi ændre ned i Arsenal forsvar. Jeg ved bare ikke hvem der spiller. Jeg ved bare ikke om det og vi har altså hvis du tager Timber, så sparer du jo penge jo. Men jeg ved ikke om at spiller Timber foran Ben White og så videre. Det er måske lidt det er jo ikke sikkert jo. At han gør det, så er det bare en af midterforsvaret, der ved i stedet for Shinchenko, ikke? Han scorer godt nok gigamål, så er det bare, men der er større chance for, at Shinchenko, han nok laver noget varmt, ikke? Det er der. Så hvis vi rammer Declan Rice, så skal vi gå på kompromis med et eller andet. Er det så Pedro Porto, vi går på kompromis med hernede i Tottenham? Er det Emerson Royale, spiller han overhovedet? Ham der Udogi, er han ikke mere forsvaret? Han er venstre bak. Okay, men så tror jeg, vi tager ham i stedet for. Han skal bespille. Han er 20 år. Han har været på lån i Udinese. Altså, ja, Pedro Porto koster lige så meget som Shinchenko. Så ja, det må nok være det, vi gør, medmindre der var en varm midtbane for Tottenham. Medmindre der var en varm midtbane. Kulishevski, altså, det er selvfølgelig varmt. Fordi han er jo angriber, jo. Ikke? Så det er måske bedre at få Kulishevski ind. Og så skal vi have en billig forsvarsspiller for Tottenham. Så kan vi bare tage Romero. Her. Så har vi ikke Peter på, men så har vi bare Romero. Men han spiller hver gang, ikke? Så det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Men ja, sådan her for eksempel. Det kunne man godt gøre. Så har vi... Det kræver så, at Kane, han skifter. Hvis det her skal kunne gå op. Kun tre Arsenal-spillere. Kun tre Arsenal-spillere. Men til gengæld så er det nogle farlige nogen, vi har. Så vi har, altså, hjerneblødningen, det er Evertons forsvar, selvfølgelig. At Evertons forsvar, at så hvis nu Everton kan holde clean sheet i en runde, så er det jo selvfølgelig, her Everton Fulham, der er det jo sindssygt vigtigt, at de rammer den. Hvis Everton kan holde clean sheet et par kampe,
så er det der, det er varme tider. Ikke? Fordi ellers så er det altså minus på, på fire drenge hver gang, og så er det stor minus hver gang. Ikke? Og de hvor meget de kommer til at score og assiste og så videre, de her gutter, det er jo nok begrænset. Ikke? Det er det jo nok. Så det, ja, men det er ligesom det, jeg føler, at det kan blive til det her. Det vil sige, det vil være noget, jeg kan være nogenlunde tilfreds med. Maddison, han er farlig. Kulusevski, han er også farlig på midten. Richarlison skal nok få gang i den, hvis Kane han skifter. Men det kræver, at Kane han skifter til Bayern, hvilket det ser ud som om lige nu. Så det er jo ikke noget hold, som smadrer igennem. Vi har ikke noget Liverpool og Tottenham. De skal jo i gang med at finde sig selv. Ikke, det skal de jo. Så Everton, Tottenham, Arsenal. Det er nok, hvad det kan blive til. Intet City. Nul spillere fra City. Nul, mine damer og herrer. Nul. Ellers så skal vi have Martinelli ud, og så skal vi have Foden ind. For eksempel, det kan man også. Nul spillere fra City. Så det bliver en kniv i hjertet, hver gang de scorer fra City. Det gør det. Men vi kan heller ikke få det hele. Og så er det altså bare Tottenham Masterclass, vi er ude i her. Det er Tottenhams storhed, vi så er vidne til. Første runde, Tottenham Brentford, den taber de sikkert. Det kan de godt. Og så er det Tottenham United anden kamp. Så er det Tottenham Bournemouth, Tottenham Burnley. Og du har det altså sådan, som om at Tottenham Sheffield United. Du har det altså som om at Tottenham, når de skal møde Arsenal. Du har altså som om med Tottenham, de taber hver kamp Liverpool. Ikke? Altså. Tottenham ud mod Luton, den føler mig også, de taber. Men føler altså, de taber alle kampe Tottenham, ikke? Så, men nu kan vi lige sætte holdet sådan her. Sådan er det, så har vi Saka som anfører. Ja, det er svært det her. Det er meget svært det her hver gang. Jeg ved det ikke. Okay. Så det, vi er all in på Tottenham i et bane her. Skråstrækindgrebet med Kulusevski og så videre. Det er svært, baby. Det er det. Det er grimt. Tottenham, Arsenal, Everton. Er det varmt? Det er det nok ikke. Men ja, det er nok meget dårligt hold her, baby. Det er det nok. Ikke? Det er nok meget dårligt. Det er det nok. Det er nok rigtig dårligt. Det er nok bedre bare i Holland. Det er noget bedre bare her, Holland, ikke? Nå. Nu sætter vi lige sådan her umiddelbart, okay? Ellers så bliver jeg syg i hovedet at kigge på det her. Jeg bliver smadret i skallen, når jeg kigger på det her. Det gør jeg virkelig. Sådan her ser det ud, babe. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal. Okay, vi skal også sætte ligeholdet ser sådan her ud lige nu. Der har vi tre barer som midtbaner. Sådan her ser det ud lige nu. Ligeholdet, ja, jeg ved det ikke, babe. Men jeg skal bare truffe beslutningen med holdet her. Jeg skal bare truffe beslutningen om, men nu er det sådan, vi gør. Men jeg havde altså bedre, når jeg har Holland på toppen der. Det føles altså bedre. Man har det lidt som om, at Holland han får mere end de her til sammen i hver kamp. Ikke? Altså, det er, sådan har man det lidt, ikke? Ja. Nå, baby. Vi siger tak til dagens video. Sørger den bliver lang, men altså er vi, ja. Fuck mig, altså min hjerne, den er fuldstændig flækket over det her Premier League hold, ikke? Nå, jeg skal også videre i livet, babbe. Lad os se på det. Husk at join min liga, hvis I ikke er joinet, selvfølgelig. Ikke? 300 et eller andet mad. Husk at join. Jeg sælger ikke så meget ud lige nu, det gør jeg ikke. Og så Superligaen går glimrende. Det går okay. Der ligger vi alligevel 94, så det er okay. Det er okay. Og det er sådan lidt, på Superliga hold her, det er sådan lidt, men jeg er tilfreds med dem, jeg har. Jeg ved godt, det ikke er perfekt, men jeg er tilfreds med dem, jeg har. Jeg kan rigtig godt lide det der med at have tre hold, og så ligesom, så følger jeg med i de hold, når de spiller. Ikke? Og så tænker jeg ikke på de andre hold, så tænker jeg selvfølgelig, når jeg skal spille, håber ikke, de scorer og så videre. Vel, men jeg har det meget godt med tre hold. Jeg synes, det er lige irriterende, hvis jeg har flere. Hvis jeg har flere geder, du ved, det føler jeg ligesom, så det er lidt nederen, du ved, ikke? Men jeg tror den her. Er det smart at have Tottenham? Er det det? Everton også. Ja, den er selvfølgelig ikke god. Det er den ikke. Men de er jo billige i Everton. Altså, det var derfor, vi er nødt til at have rundt et eller andet billigt. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jeres Premier League-krop, hvordan det kommer til at se ud. Nu ser holdet lige sådan her ud. Vi kan nå at ændre det endnu.
kan også være, at vi går fuld United, når Højlund kommer. Det kan jo godt være, jo, at vi så går fuld United, når Højlund kommer. Det kan jo godt være. Nu må vi se, babe. Nu lukker lige det her ned i hvert fald. Nu skal vi lige tænke på en anden, ikke? Hold det gode forsøger på kanalen. Jeg bliver skør i hovedet Premier League. Det er jo... Hvis vi laver det i kommentarer på, så kunne man linke sit hold for eksempel. Men ja, det går ikke, babe. Jamen, jeg glæder mig til at se jeres hold alligevel. Jeg er meget i tvivl. Og hvad vi gør her, er meget, meget i tvivl. Det må vi erkende. Jeg er helt... ja, det er sygt det her. Vi ses bare. Hej.